I 2017, der begyndte jeg at skrive på min blog, bluelobster.dk, og jeg gjorde det udelukkende, fordi jeg synes det kunne være sjovt at dele nogle af de oplevelser, jeg havde, og ja, dele mine erfaringer og få lidt input og ventilere noget af det, som jeg gik og oplevede som ejendomsinvestor og som boligudlejer. Og den der blog efterhånden voksede sig stor. Der er en del besøgende, når man tager i betragtning af, at det er en nicheblog, der handler om investering og ejendomsinvestering. Så den er gået fra at være et 100% for sjov projekt til et projekt med et vist økonomisk potentiale. Og det tog sådan for alvor fart, da jeg valgte at skifte design i starten af 2019, eller slutningen af 2018, mener jeg det var. Og da jeg fik udviklet mit ejendomsinvesteringskursus, som jeg har solgt en pæn portion af efterhånden, der har bloggen ligesom skiftet lidt karakter af at være noget, som var for sjov, som jeg kunne bruge lidt tid på, når jeg havde lyst til det, til nu egentlig at have mere karakter af at være et væsentligt aktiv for mig, som giver et rigtig godt afkast i forhold til den tid, jeg ligger i den. Og man kan sige, mange af de indlæg, jeg har skrevet omkring over 100 indlæg, de har faktisk, som jeg lige ser det, potentiale til at give endnu højere afkast, hvis jeg satte mig ned og behandlede det lidt mere professionelt, end jeg gjorde dengang jeg startede, hvor det bare var for sjov. Så jeg satte mig ned og lagde en plan for, hvordan jeg ligesom ville generere et ekstra indtægt, forøge min indtægt fra bloggen med 10.000 kr. Om måneden. Og det er den plan, som I kan se på skærmen her, og det er det, video kommer til at handle om. Helt konkret, hvordan jeg primært med mit nuværende indhold vil forsøge at tjene flere penge med blog. Og der er sådan to ting, der er i det. Det ene er at få flere besøgende ind på bloggen via det indhold, jeg allerede har i dag. Og det andet er at få mere ud af de besøgende. Altså de besøgende, der kommer ind, de skal på en eller anden måde lave en handling, som er indtægtsskabende for mig. Hvad kan det være? Jamen, sådan helt konkret kan det være, hvis de køber et online-kursus fra mig. Det kan også være, hvis de klikker ind på en affiliate-kampagne. Og lidt sekundært kan det være, hvis de tilmelder sig nyhedsbrevet, fordi jeg på sigt måske kan konvertere dem til noget alligevel. Så det er sådan nogle af de, kan man sige, mål, jeg har med de besøgende, der kommer ind på bloggen i dag. Og vi starter, eller min plan her, den går ud på at starte med egentlig at skabe et overblik over, hvad pokker er der indhold i dag, at lave sådan et content map, et indholdsoverblik. Så hvordan gør jeg det? Jamen jeg finder egentlig bare alt mit indhold, jeg har også et administrationssystem, men nu tager vi bare her, hernedad, går ind og lige kigger, skimler igennem, jamen hvad handler den her artikel om? Det handler om sommerhus i Landia. Den handler om gældsfaktor, den handler om bestyrelsesarbejde, ejerforening, sådan lige mapper alt indholdet ud og siger, hvad er det helt kogt ind til benet, som det her indhold handler om, og hvilke søgeord tror jeg, at det her indhold vil have potentiale til at komme op på Google på. Det er klart, at den her artikel, der handler om gældsfaktor, det er, når folk søger på gældsfaktor, den vil komme frem sandsynligvis. Hvis jeg ellers gør den god nok, og Google vurderer den er god nok, så er det den artikel, som Google sandsynligvis vil tage. Og sådan er der, hernede af en masse forskellige artikler, hvor nogle af dem, likviditetsfælde for eksempel, kunne være noget med likviditet i forbindelse med ejendomsinvestering, så den havde potentiale til at komme op på Google på. Og så den måde ligesom mapper ud, hvilke artikler jeg gerne vil have til at ranke, som det så fint hedder, på Google, på hvilke søgeord. Og det smider ind i et Excel-ark, og så har jeg ligesom det liggende ved, som et værktøj ved siden af mig, sådan så jeg hele tiden har overblik over, hvad jeg har indhold på min blog. Det jeg også gør, når jeg laver mit indholdsoverblik, det er at tage besøgstallet for hver artikel og taste ind. Så jeg kan se i dag, den her artikel, der handler om gældsfaktor, og den her artikel, der handler om likviditet, hvor mange besøgende eller mange sidevisninger har de i dag allerede. Det er for at få et eller andet overblik over, hvad der er populært indhold, hvor jeg bør starte og prioritere, og hvad for noget indhold, jeg måske ikke burde bruge så meget tid på, fordi i dag er der i forvejen ikke nogen, der læser det. Og det er jo ikke alt indhold, som jeg har lavet, pinpointes et eller andet bestemt søgeord. Jeg har masser af, kan man sige, generelt indhold, som jeg ikke kan sige, at det her søgeord, det vil være oplagt at få flettet ind i det her indhold og få den til at ranke på det. Så det er også en del af det. Men grundlæggende skulle jeg gerne have et regneark, hvor jeg har mine artikler, de primære søgeord per artikel og et sidevisningsnummer eller antal besøg på den artikel, jeg har haft det sidste år. Det er sådan det, jeg starter med, eller har startet med, fordi jeg skaber et overblik over, hvad jeg har, og hvordan det ser ud. Det næste så gør, det er, at jeg gennemgår alle mine blogindlæg, det vil sige dem, jeg har skrevet i 17, 18, 19 og 20. Og der går jeg følgende ind og retter sproglige fejl og stavefejl. Der er noget af det, som trænger til en gennemgang, så det er fint lige at gøre for at professionalisere det yderligere og øge kvaliteten af det. Det sender
et dårligt signal, at der er for meget sproglig polemik og for meget for mange manglende nutidsær og sådan noget der. Så det er en opgave, som der bare lige skal laves og føres igennem. Og så optimerer jeg, kan man sige, nogle tekster i forhold til søgemaskinerne. Det kan være, at jeg retter lidt i nogle title tags, det vil sige, det er den overskrift, der kommer ud på Googles forside. Jeg kan lige prøve at finde det her. Her hæver Googles søgeside frem for søgningen ejendomsinvestering. Der kan man se, at min blog kommer her. Og det er fx det her stykke tekst her, og det her stykke tekst her, jeg går ind og optimerer, går ind og hvad hedder det, retter i forhold til det søgeord, som jeg gerne vil have, den artikel skal ranke på. Og det er sådan en lidt længere teknisk gennemgang, det kan man kan begynde at læse noget om søgemaskineoptimering for at finde ud af, hvordan gør man det optimalt set, og hvad er det bedste og best practice inden for det her. Men det er sådan den overordnede arbejdsopgave for mig, det er at optimere alle mine tekster, sådan så de er endnu mere kan man sige, søgemaskinevenlige. Så har jeg en ting her, der hedder at gøre indlæggene tidsuafhængige, og med det mener jeg, at jeg prøver at i stedet for at skrive for 2 år siden, eller de sidste 3 måneder, hvad nu kan være, så skriver jeg siden 2014, eller siden 2017, eller på den måde være mere absolut i sit tidsangivelser. Og der er mange andre ting, som jeg også har måttet justere lidt til, når jeg læser et indlæg fra 2018, som ikke helt giver mening, når man læser det ud fra den præmis, at det er et nyt indlæg, og det er der mange besøgende, som overser, når de kommer ind på et lidt ældre indlæg. Så gør dem tidsuafhængige, og så gør lidt mere fokus på, hvornår det indlæg er udgivet, så at folk er klar over, at det her indlæg det har nogle år på banen. Det er sådan en ting også, som jeg er ved at justere i systemet og i min indlæg. Lav interne links, det vil sige, at hver gang jeg nævner finansiering, så finder den artikel, som jeg gerne vil have til at ligge nummer 1 på søgeordet finansiering, og linker til den. Og det laver jeg i alle mine blogindlæg, der linker jeg på kryds og tværs frem og tilbage mellem mine artikler, og det er med til at vise Google, at den her artikel, den handler nok om finansiering, og der er 20 forskellige links til den med teksten finansiering fra andre forskellige artikler. Så det er til at sende nogle signaler til Google og få gøre det nemt for robotten at navigere rundt i mit indhold. Det er bund og grund noget, jeg gør for at få mit indhold til at ligge højere i Google. Så lave interne links, og kan man sige sekundært, så er det også med til at hjælpe, hvad hedder det, besøgende til at navigere rundt på bloggen, og det kan være, at de bliver hængende lidt længere, når nu de har læst artiklen færdig og kan se, der er en uddybende artikel om noget andet. Så det er også en opgave at gøre i mit gamle indhold. Og det er fordi, da jeg skrev de 3 første blogindlæg, der havde jeg ikke nogen artikel om finansiering og nogen artikel om gældsfaktor, som ellers var nævnt i de her blogindlæg, og det har jeg nu, så derfor er det en god øvelse at gå ind og rette sit indhold og lave interne links. Så har jeg skrevet tilføj markup, og der tror jeg, at det er bedst, at jeg lige hiver et eksempel frem fra Google igen. Herinde på en Google-søgning, der hedder pris nyt tag, og som man kan se, så har Google jo sine annoncer her. Og så har de et klip fra vores hjemmeside, Compare, som jeg er medejer af, hvor de prøver at svare på pris nyt tag, hvad prisen på nyt tag er. Og det gør det ud fra, man kan markere sin tekst med nogle forskellige koder, der gør det nemmere for Google at forstå, hvad teksten egentlig fortæller, at den her tekst det er et svar på et spørgsmål, eller det er en pris på et produkt, eller hvad det nu kan være. Og når man gør det, jamen så har Google tendens til at kan man sige, inddrage mere en side i, hvad hedder det, på søgesiden her, og give dig mere synlighed, og dermed flere besøgende. Så det er egentlig en teknisk øvelse, jeg laver igennem alle mine indlæg, at få gjort dem så venlige og forståelige for Googles robot som muligt, så jeg forhåbentlig får flere indlæg, der ser sådan her ud på Google, når man søger på et eller andet. Igen handler det om at få flere synlighed og dermed flere besøgende. Så det er også en opgave, jeg har her for at kan man sige, øge trafikantallet og dermed nå et mål om at tjene 10.000 kr. Mere om måneden på bloggen. Så skal jeg tilføje relevante affiliate-kampagner til artikler, og det er noget, som jeg ikke rigtig har brugt tid på før nu. Jeg har faktisk ikke brugt særlig meget energi på affiliate-marketing på min blog overhovedet. Og affiliate-marketing, det er den her, hvor du har et eller andet reklame eller en link på bloggen, der linker videre til en webshop, og hvis så den besøgende klikker på dit link og handler i webshoppen, jamen så får du 10% i kommission af det salg, der er genereret. Og jeg har angrebet det her på en lidt anderledes måde måske. Jeg har en del erfaring med affiliate marketing, også haft mange affiliate-sider og har stadig lidt, men det er ikke noget, som jeg tror, at alene ved her, det kan give mig tusindvis af kroner hver måned. Måske er der et potentiale, måske er der ikke, men jeg vil ikke bruge for meget energi på det, før at jeg ligesom kan se, at tingene virker. Så jeg har lavet et system til at håndtere min affiliate-kampagne, jeg lige kan prøve at vise her. Her er man inde i mit administrationssystem, mit meget, meget avanceret, flot designet administrationssystem, der ligger bag bloggen.
Og jeg er lige sådan lige gået i gang med at koble affiliate på, og det vi har her, det er, at hvis der er en ny webshop, der gerne vil lave en aftale, eller finder et eller andet relevant, så kan jeg oprette den her. Herover kan jeg se, hvad klik der har været, og heroppe er der ligesom status-ting, hvor mange klik der har været på mine affiliate-links. Ikke fordi, at jeg får betaling per klik, men det er bare mere for at se, om de hele tiden bliver brugt. Hvis der er masser, der klikker på affiliate-linksene, men der ikke kommer noget salg, jamen, så kan det være, fordi det er en forkert kampagne, eller webshoppen er for dårlig til at konvertere de besøgende, jeg sender over. Så det er for at få et indblik i, hvor mange jeg egentlig sender ud af huset. Og så har nu kan jeg tage mit investeringskursus her. Det er selvfølgelig det er ikke affiliate-kampagne, men den henviser til min side, hvor jeg sælger mit online-kursus. Og så har jeg oprettet det her, og så vælger jeg egentlig de blogposts, som jeg gerne vil have den her affiliate-kampagne lagt ud på. Det vil sige, at jeg kan se den her, præcis hvor på bloggen jeg har den her affiliate-kampagne, og kan nemt fjerne den igen. For der sker mange gange det med de her webshops, så starter de, og så slutter de, og så lukker de og sådan noget. Og så skal man have ret i alle sine links, og det er et pokkers arbejde at hele tiden holde det up to date. Så på den måde, jeg har vendt det lidt op og kigger på kan man sige, mit indhold fra kampagnens side og siger, hvor er den her kampagne præcist lagt ind henne. Så når jeg går ind på et eller andet indlæg her, så kan jeg jo, ja, det er så der, hvor jeg skriver indlægene, det er lige så avanceret som affiliate-systemet. Så kan jeg åbne det her, og så kommer min kampagne for eksempel ind her. Hvor den lige kommer henne, det er sådan et lille stykke kode, jeg sætter inde i indlægget, så man kan finde det her. Her er koden. Som nævnt, så når den her kode står indlægget, jamen, så kommer min affiliate-kampagne ind. Og det er sådan, så hvis jeg har flere affiliate-kampagner på den samme side, hvis jeg nu tager for eksempel den sidste flaske her, den ligger på mine artikler omkring vin og champagne og sådan noget her. Så hvis jeg går ind på den og kigger på artiklen, så er der faktisk to her, fordi jeg har også en anden kampagne på. Så på den måde har jeg prøvet og integrere affiliate sådan indledningsvis meget, meget nemt, så jeg kan fjerne det igen, fjerne kampagnerne igen, og så ser jeg, om det, hvad det giver noget overhovedet. Det er sådan den klart mest dominerende kampagne, som ikke er en affiliate-kampagne, det er selvfølgelig kampagnen for mit eget kursus. Og det måler selvfølgelig også på, hvor mange der klikker sig videre dertil, hvor meget mere salg der kommer ud af det. Så de sidste to ting, jeg har, det er at udvide mine vigtigste artikler. Det vil sige, at den artikel, jeg har skrevet om finansiering lige nu, den er måske på 600 ord, men de artikler, som ligger om 1, 2 og 3 omkring finansiering, de er måske på 2500 ord. Og sådan er det generelt med rigtig meget indhold her. Hvis jeg gerne vil op og lægge nummer 1, så bliver jeg simpelthen nødt til at gøre indholdet bedre, gøre det mere omfangsrigt, hjælpe brugeren endnu bedre i gang med, hvad det nu skal være. Så har jeg en kæmpe opgave foran mig med at optimere rigtig, rigtig meget indhold og hvad hedder det, særligt udvide det volumenmæssigt, for simpelthen at gøre det for øget sandsynlighed for, at det kommer til at ligge nummer 1, eller nummer 2, eller bare i toppen af Google, og derved tiltrække med trafik. Og så har jeg sådan en sidste punkt, der er at tilføre videoer til de gamle artikler, jeg har skrevet. Så jeg kommer til at lave nogle videoer til de gamle artikler. Det er med til at fastholde, kan man sige, brugeren længere tid på siden. Så det er også en stor opgave. Så alt det her lagt sammen, jamen så skulle jeg forhåbentlig gerne øge indtægten på en blog med 10.000 kr. Om måneden. Det ser jo nemt nok ud, men det er en kæmpe opgave. Der er mange, mange, mange timers arbejde bag alt det her, så det skal man selvfølgelig have med i det. Det var alt for det. Jeg håber ikke, det blev for teknisk og for nørdet. Jeg håber også, selvom du ikke har en blog, kunne få et eller andet forståelse og et eller andet idé om, hvad det gik ud på det her. Hvis der er nogle spørgsmål, så stil dem endelig, så skal jeg prøve at svare så godt jeg kan. Afslutningsvis vil jeg lige nævne, at jeg er fuldt gang med at lave et produkt, hvor jeg vil lære folk at tjene penge på nettet, ved at tjene penge på at lave et kursus, ligesom jeg har lavet, eller en e-bog, eller en blog, eller hvad det skal være. Så det her det er også ligesom en appetizer til noget af det, jeg går og laver. Det her det er så på et relativt højt niveau, kan man sige. Kurset kommer til at tage dig igennem fra uden at have nogen erfaring, noget som helst overhovedet. Så der ligger et link i det her indlæg, eller den her video, nede i bunden, hvor man kan klikke sig ind og læse mere om kurset. Og ja, så kan man skrive sig op, hvis man kunne være interesseret i det. Det var alt. Jeg håber, I fik noget ud af det, som nævnt. Hej igen.